er det sejt. I skal blive herovre. Hej, skat. Embla, kom her. Det er han da ikke glad for, hva'? Karolina? Ej, hvor er du flot, Mads. Dagens vinder er... Skal jeg holde den olympiske? Han skal filme, det går ikke. Skynd dig over, siger de ham. Skal. Det har vi ikke lige løst, det der med hvor 2, 3, 4. Og så den slutter denne sang. Nå, hvis I lige sætter jer herover, så fordi første disciplin, så er det jo sådan, at I skal alle sammen flytte jer. Dallas og Mads og Amalie. Så er jeg klar til at kigge nu. Det er det. Vi mangler en. Der mangler vi. Så. Og nu skal vi jo sørge for, at hele rundt her, så I skal flytte jer, fordi de skal løbe hele vejen rundt. Så løse børn over ved sandkassen skal også væk. Og målstregen er her, så de kommer hele vejen rundt. Så vi vil gerne lige præsentere 100 meter løberne. Vi har Dallas, vi har Ella, vi har Tilda, vi har Mads, vi har Hector, vi har Amalie og vi har William. Vi skal løbe 100 meter, og vi ved jo selv, hvor hurtigt det kan ske. Måske er den næste Usain Bolt blandt dem her. 100 meter, ja. 100 meter. Eller Johan Blake. Han løber også hurtigt. Og husk, I må ikke skåle. Okay, og I må ikke hive hinanden. Vi tæller til 3. 1, 2, 3. Så løber vi! Så du, hvor hurtigt det løb? Og så har vi, hvem har vi så? Og det er Ella. Hector, du skal lige have smidt det. Vi så jo flot. Det er nemlig ikke en kanon. Ja! Så tager vi lige sidste tur. Der har vi lige Mads.
Se din mave, jo. Så tager Ella, hun kommer lige på igen. Tilda, du skal lige flytte dig. Ikke nu. Du kan heller lige tage den og prøve en gang til. Det var lige ved at få din lys. Okay, jeg prøver. Det var sådan. Længe siden jeg rød. Tilda er bra på det. Er I klar? Adam for deltagelse ved OL 2012. Bravo! Og Ella for deltagelse ved OL. Det bliver en lang dag. Guldmedalje! William! Guldmedalje! Amalie! Guldmedalje! Tilda! Guldmedalje! Og Emma! Guldmedalje! Sonja! Ingen stemme! Guldmedalje! Mads! Guldmedalje! Nemo! Guldmedalje!